I denne film vil vi gerne vise en test af juice, hvor vi så går ind og ser på prisen og kvaliteten af selve juicen. Hvis du ser den første herovre til venstre, kan du se, at den hedder appelsinjuice den fra Billinga. Koster 10 kroner og 99 øre, eller 95 øre. Og så har vi testvinderen herovre, Visesaft Orange Juice, som også er bedst til prisen. Den er købt i Lidl, og prisen er 12 kroner og 75 øre. Den næste det er Pure Orange Juice, som er købt i Bilka til 17,95. Og Frisker Appelsinjuice, som er købt i Fakta til 10 kroner og 95 øre. Og den sidste, som man kan se herude til højre, det er Rynkebys økologisk appelsinjuice. Den er købt i Surbrugsen og har kostet 19 kroner og 95 øre. Vi har valgt at sætte den ind i et skema, hvor du kan, kan placere de forskellige juice henne af. Vi kan se pris eller testvinderen her. Vita Fit Orange Juice. Den har en både høj kvalitet, som vi kan se her foran, og den er forholdsvis billig lavpris, som vi kan se her. Hvis nu tager den fra den enden af, der ser vi appelsinjuicen hernede i venstre hjørne. Den viser, at den har en lavpris, men kvaliteten, den er faktisk den dårligste af alle de 5 testede juicer her. Så har vi her for hvor har den høje kvalitet, og til den lave pris. Det er ikke den laveste pris, men den har den højeste kvalitet, det vil sige den på bedste prisen. Og så har vi Pure Orange Juice. Der har en forholdsvis høj pris. Men kvaliteten, den ligger på den samme prisleje som juicen fra Fakta herovre, som vi kan se, over lavpris. Det vil sige, at du betaler faktisk for samme kvalitet herovre. Det samme pris. Kvaliteten er fuldstændig det samme, men prisen er noget højere herovre, kan du se, hos Pure Orange Juice. Så har vi den økologiske heroppe. Der er en rigtig høj pris. Den højeste af dem alle sammen her. Og den viser simpelthen, at den har den højeste pris. Den er dog lidt bedre end de 2 Pure Orange Juice og Friskers Juice. Men umiddelbart i forhold til prisen er den ikke det værd. Det er jo faktisk det, jeg vil vise ud fra den her film her. For ligesom at se, hvordan de forskellige varianter af juice, de ligger på markedet. Okay.